får I en mikrofon, hvis I har et spørgsmål eller kommentar, så kan alle nemlig høre det. Og I må selvfølgelig gerne sige, hvad I hedder, hvor I kommer fra, hvis I synes, det er relevant. Så skal der være et spørgsmål? Også? Jo, jo. Ja. Jeg hedder René, jeg kommer på UU Vestegn, og jeg er mentor. Og jeg vil også spørge dig, så bare tænke på det der, hvordan var relationerne mellem lærer og eleverne? Fordi jeg hører godt, at der er så mange lærere, og det er ikke for at fornærme lærerne, at jeg oplever i min mentorarbejde, at relationerne mellem de udsatte unge og lærerne går galt. Mange gange. Jeg ved ikke, om jeg kan sige noget generelt om det amerikanske skolesystem, hvad det angår, men det jeg så, og det var altså også skoler, vi blev ført rundt og set, så jeg tør ikke sige andet end det. Der var det en meget, meget god relation, fordi de unge, og det var relativt, altså det var sådan nogle 16-årige eller sådan noget, de fleste af dem, vi så, de så det som en stor mulighed for dem. De så det, altså, de havde fået noget, som de kunne arbejde videre med. Så de var glade for at gå i skole, de var glade for deres lærer. Det tror jeg er det mest generelle billede, jeg vil give. Altså i hvert fald kan man sige, at det der også indgår i det program, det er, som du også var inde på, Anker, de her tutorer, og det er nogle særligt uddannede folk, der altså studerende fra videregående uddannelser, der bliver uddannet som tutorer, og som varetager denne her slags, man kan sige, sådan lidt avanceret lektielæsning, hvor man efter nogle helt bestemte metoder lærer de børnene at formulere sig, at formulere, hvad de ved og hvad de ikke ved. Alene det er jo faktisk et rigtig stort skridt. Så der er sådan nogle bestemte metoder, de her tutorer kan, og det var de jo i hvert fald rigtig glade for. De lærere, der også kunne de her metoder, havde en rigtig god relation til, i hvert fald det jeg så, ikke? Det er klart, at der er mange variationer over det tema. Jeg vil bare vide, hvilken aldersgruppe man arbejder med. Altså, det der er planen at arbejde med i Danmark, som måske er den, kan være mest interessante, det er eleverne i 7., 8. og 9. klasse. Og der lægger vi altså ud næste år og arbejde med elever i 7., 8. og 9. klasse, men om det bliver... Og det bliver enden på, det ved jeg ikke. Det jeg så i USA, der vil jeg sige, at der var det nok, jeg vil nok sige, at det ville svare mere til 8. og 9. klasse. Det var også til 3. faktisk. Ja, så vi så ikke noget. Det gjorde vi ikke, men det vil jeg ikke udelukke. Det var det, jeg så. Jeg må tage den i forhold. Så er der den tredje sidste række der, du markerede først. Jeg hedder Kira, jeg kommer fra Dansk Psykologforening. Jeg tror mest, det til Anders og Ægge. Vil man tænke meget om kompetenceudvikling af lærerne i forhold til inklusionsudfordringer. Jeg vil gerne høre jeres bud på, hvad det er, der skal til der. Altså, jeg er så heldig, så jeg også har beskæftiget mig lidt med lærerkompetencer, og i hvert fald har jeg lavet noget trækt forsøg om effekten af efteruddannede lærere i klasseledelse, og det kommer der ikke ret meget ud af. Så i virkeligheden kan man sige, at vi er ret meget sådan på bar bund om, hvad det er for nogle kompetencer lige præcis... lærerne står skal bruge i forhold til både at arbejde med inklusionsramte børn og i det hele taget med, hvordan man befordrer et godt læringsmiljø. Og nu kan man sige, at mit handler meget om det der med konkret med at lære, og det som jeg er lidt til at tænke på, det nu snakker jeg sådan lidt udenom, men altså det er det der med, altså, hvordan får man ørerne lyd, altså hvordan får læreren etableret motivation eller respekt eller et eller andet, og der tror jeg ikke rigtig, der er nogen, der sådan... har nogle rigtig gode idéer, som vi så samtidig også er sikre på, rent faktisk virker. Man kan ikke være sikker på, at det virker, men nogle idéer er der jo trods alt i det. Jeg vil sige, det, i hvert fald er der noget, nogle studier, der tyder på, at noget af det, som lærer, eller det, der er vigtigt i forhold til at skabe inklusion, det er, at lærerne selv ved tilstrækkeligt, så spørgsmålet hvad det er, men tilstrækkeligt om de udfordringer, deres elever har, altså med enten det nu er nogle diagnoser eller hvad det måtte være. De skal vide, de skal simpelthen være fagligt viden, og det er jo det, der også har været meget diskussion af nu, at nu har man afskaffet
speciallærer, specialkompetencer på læreruddannelsen, og til gengæld smurte det måske lidt tyndt ud. Der er en god, jeg vil sige, det der er vigtigt, det er, at der er nogle kompetencer blandt de almindelige lærere, der gør, at de har en vis viden om de her udfordringer, børnene har, men at der også skal være specialviden til stede. Det er måske især det sidste, der kan blive en udfordring, hvis læreruddannelsen ikke længere udbyder nogle af de her speciale læreruddannelser. Men kombinationen af, at der er en vis viden blandt lærerne, men der også er specialkompetencer til rådighed. Og så bliver det rigtig vigtigt, at der er i hvert fald mange erfaringer, der tyder på, at samspillet mellem de specialkompetencer og lærerne er det rigtige. Altså det er ikke bare noget med, at læreren går til en eller anden AKT-vejleder, eller hvad det nu må være, siger, og jeg har et problem med denne her elev, hvad skal jeg gøre, og så får man 3-4 gode råd, så går man ud og gør det. Man skal arbejde sammen gennem længere tid om, hvordan undervisningen er tilrettelagt, og sammen evaluere undervisningen. Det er for eksempel også nogle af de ting, man der i hvert fald erfaringsmæssigt har vist sig at være vigtige. Og så må jeg sige, at det her stiller jo også rigtig store krav til ledelse på skolerne af, hvordan leder man de her forskellige typer kompetencer, hvordan får man alle de her mange ressourcepersoner, der er både i PPR og alle mulige andre steder, hvordan får man dem i spil på den rigtige måde sammen med, i forhold til lærerne. Det er en ledelsesopgave, som bestemt ikke er uvæsentlig og heller ikke nem. Det var bare et par bud i hvert fald. Jamen, jeg vil gerne tilbage til det der AVIP-projekt, fordi jeg blev lidt nysgerrig på, hvorfor I lige præcis er sådan landet på det, om der er noget særlig evidens eller effekt på det. Det har I ikke sagt så meget om, så du godt til at høre lidt om. Ja, jeg ved ikke, om jeg har ret til at sige, hvorfor vi er landet på det, fordi at jeg tror, Anders havde en chance med en hel masse forskellige projekter, ikke rigtigt på et tidspunkt. Og der så jeg, den ikke var med i øvrigt. Men der vil jeg sige, der er rigtig mange tiltag i folkeskolen i dag. Og så læser man jo noget af det, man interesserer sig for noget af det, og så siger man, hvad kunne vi bruge af det her? Noget af det, som i hvert fald jeg faldt over, så meget kan jeg sige, i AVIP, det er, at det er ikke noget, som er lavet for at råde bod på inklusionen. Det er ikke noget, der er lavet for at lave en ny form for specialundervisning, undskyld udtrykket. Det er ikke lavet af nogen af de grunde, det er lavet for at hjælpe dem, som egentlig klarer sig godt, men som måske sidder med nogle problemer hjemme, fordi de ikke kan få den hjælp, som hele vores samfund faktisk er bygget op på. Det så vi også på Anders Planse. Og her vil jeg gerne sige, at det har altså ikke noget med indvandrere eller sådan noget lignende at gøre. Det er slet ikke det, vi snakker om på nogen måde. Det skal nok være, at der også er nogle indvandrere, der har problemer, hvad det angår. Men det er der altså også i vores samfund. Det vi kalder uddannelsesfremmede hjem, dem er der mange af, også blandt etnisk danske. Så det var altså et forsøg på at sige, hvordan kan vi komme det her, hvordan kan vi få hævet nogle flere ind i en god uddannelse. Det er jo det, der er hele tanken i dag. Og hvis jeg lige må supplere, så vil jeg sige, det er jo ikke fordi vi på SFI siger, at det her er det eneste vigtige program. Det er grund til, at vi gerne vil have andre til at fortælle om det her, det er, at det er et eksempel på en tilgang, hvor man er meget eksplicit om, hvad er det, børn skal kunne for, at de klarer sig godt i uddannelsessystemet. Hvis man spørger i USA og spørger om det her vidtænder, så kan de præsentere rigtig meget forskning, der viser, at det går nogle af de her, altså det går de her elever rigtig godt, som har været igennem det her program. Der er ikke lavet egentlig sådan meget sådan, hvad skal man sige, kontrolleret forsøg på det. Det er faktisk noget af det, vi gerne ville prøve her på SFI, det var at sige, at hvis vi kunne få nogle skoler med til at prøve det her program, så ville vi lave sådan et kontrolleret forsøg på at se, kan vi så måle en effekt af det. Men der, hvor det intuitivt er interessant, det er, at man er meget eksplicit om, hvad er det konkret, du skal kunne for at få en uddannelse, og at man faktisk tilsyneladende, i hvert fald i forhold til de lidt mere nøgne tal, for rigtig mange af de børn og unge, som vi taber i skolen, altså som vi ikke formår at få løftet, dem får de faktisk løftet derovre. Så derfor er det et interessant program. Jeg tror, man kan gøre det på mange måder, men nu er det, vi lige vil give som et eksempel på det. Ja, jeg hedder Jone fra Holmbæk SFO i Køge.
Vi hører, at det, man skal starte forholdsvis tidligt, for ikke at tage med samt gulvet, og så starter man først i 7. og 8. klasse. Jeg synes, der er lidt... kan I forklare lidt om det? Altså, det er rigtigt nok, at man kan sige, at hvis man har en god idé til noget, der foregår tidligt, så er det, smart. Der er to pointer i den her. Det ene er, at det er en tidlig indsats er vigtigt, betyder ikke, at det ikke også er vigtigt senere hen. Og nu er virkelig en god idé, så det kunne være sjovt at prøve det. Men det andet er, at det her med den tidlige indsats er jo selv noget, man har set i USA, og hvor man jo bestemt ikke gør ret meget ud af den tidlige indsats sådan generelt. Altså dagpasningstilbud i USA er dårlige, og jo færre penge du har, jo mere sikker er du på, at det er et rigtig dårligt dagtilbud, hvis du overhovedet har et. Hvorimod i Danmark har man jo tradition for nogle meget mere, nogle meget dyrere og nogle meget bedre dagtilbudslutninger, som man smører ud med heldigvis med bred hånd til alle. Så måske kan man sige, at nogle af de erfaringer, der er i USA om, at man skal lave en tidlig indsats, gør vi måske allerede i Danmark. Så det er ikke entydigt, at fordi de i USA slet ingenting gør, især for socialt udsatte tidligt, så skal vi gøre det i Danmark. Det gør vi måske allerede. Men det er oplagt, at hvis nogen har en god idé til tidlig indsats, skal vi absolut gøre det. Og vi skal ikke absolut heller ikke begynde at pille den indsats, vi gør nu. Det vil i hvert fald skabe større ulighed. Det er der ingen tvivl om. Jeg vil sige til det også, at erfaringerne med dansk som andetsprog i skolen har også vist, og i det hele taget læseindsatser, at hvis man, altså, man har jo haft en heldig hånd med faktisk at løfte læseniveauet, og altså hele sprogindsatsen og sådan noget har brugt frugt i de tidlige klasser, de små klasser. Men hvis ikke man fortsætter med den indsats, så taber man dem igen. Altså lidt, der er lidt den samme bevægelse, som det Anders viste i forhold til den indsats, de har lavet i USA. Så hvis ikke man bliver ved med at holde fokus på at gøre noget særligt for nogle af de her grupper, som ikke har det med hjemmefra, så taber man dem, også selvom de faktisk kommer godt med fra start. Så der er, altså, dansk og mandesprog viser jo om noget, at det er vigtigt at blive ved med at holde fokus, også når man kommer i de større klasser, blive ved med at bruge det som en måde at italesætte, at der er andre måder, altså, hvor man får de her begreber ind på en anden måde. Ja. Ja, er det enige i det, eller? Jamen, jeg ved ikke bare, hvorfor starter man så sent med det her? Hvorfor så sent? Det kunne jeg godt lige resultere på. Altså, vi ser jo ikke, at vi starter det her sent. Vi ser, at vi går ind og lærer eleverne nogle metoder, som de kan bruge i deres fortsatte uddannelse, og det er vel den tid, at det skal komme på. Jeg synes, der er mange gode tiltag i den danske folkeskole, rigtig mange gode tiltag. Det her, det er ikke for at afløse noget, det er et ekstra tilbud, det er en ny måde at gøre det på, en måde at få nogle af de studerende, nogle af de unge, til at blive studerende og klare studiet. Men jeg vil ikke udelukke, at vi kan flytte ned i skolen, det vil jeg ikke, men det kræver så nogle erfaringer, fordi at jeg tror, at alle herinde er enige i, at man skal ikke bare tage et andet sted hen, og så se noget, og så prøve at importere det til ens egen verden, for det duer nok ikke. Det her, det duer nok kun, ligesom alle andre ting, hvis nu at det bliver prøvet af, og hvis det bliver strækket til, så det passer i vores skole. Men altså, jeg ser det ikke som umuligt, at man kunne rykke det ned i skolen overhovedet. Det kunne være, at det skulle en indhold, men jeg ser ikke, det er ikke som umuligt. Så det er altså ikke fravalg. Se det som et tilvalg, som senere kan blive et yderligere tilvalg. Ja. Jeg hedder Inger Andre fra Sverige. Jeg vil lige høre, om programmet har vist større effekter for nogle grupper børn end for andre, f.eks. for piger end for drenge, eller nogle andre faktorer, som spiller ind, som man måler lidt og evaluerer på. Ikke meget. Nej, altså vi har ingen erfaringer fra Danmark, hvad det angår, men vi spurgte direkte til det i USA og fik ikke noget svar. Og jeg ved ikke, hvorfor vi ikke fik noget svar. Vi talte lidt om det senere. Hvorfor fik vi ikke svar på det? Jeg tror, de måske mangler det bare evidens. Vi skal ikke lægge noget negativt i det, tror jeg. Jeg kan godt lige tænke mig at høre, anledning til, at vi har det her med Socialt 2020-mål. Er der nogen her, der har kommentarer til det, eller spørgsmål i forhold til det, vi har hørt i oplægget? Er det realistisk at nå de her mål ved at se på det på de her måder? Vi får se.
ikke, altså det er ingen, der ved noget om. Altså det er... Altså, nu, de sidste slides jeg ikke noget at vise, der var der sådan en milliard af de her... Det var mere familiebaserede programmer, hvor man altså, i stedet for at gå via institutionerne, så går man direkte ind i familien, og især prøver at modellere moren og farens hoved, og få dem til at gøre det, som vi andre tror, er det rigtige at gøre. Men når man ser på, hvad er evidensen, og hvad er effektstørrelsen af det, vi gør, så må man sige, at det svarer sådan til at køre på motorvejen med 110, og så lave nogle små korrektioner, hist og pist. Om det er fordi, at tingene ikke har en større effekt, eller om vi ikke er gode nok til at måle det, det er svært at sige. Men jeg tror, at det er jo lidt som den der 95% målsætning, den er god at have, men om vi er tæt på eller langt fra, om det går den rigtige vej, og hvor hurtigt det går, det tror jeg, det skal man ikke sætte sin pensionsopsparing på at sige noget klogt om. Men det er godt at have. Det er godt at have nogle mål, og det er jo rart, at politikerne vil committe sig til at sige, at vi vil måles på, om det her det går fremad, og der er vel ikke nogen, der vil have Bertel Hård og en eller anden gammel undervisningsminister op af kassen og sige, hvorfor blev det ikke til noget med de 95%, som du lovede for 20 år siden. Men det er jo fint nok, at man ligesom siger, at det går den rigtige vej, og at der er nogen, der interesserer sig for, om det går den rigtige vej. Det er jo fint at have det fokus. Ja, er der sidste spørgsmål? Ellers så tror jeg, at vi runder af her, og så er der mulighed for at fortsætte ind ved siden af over den her kolde bordevand, vi har været meget. Så tak til oplægsholderne, og tak til jer.